Hej everyone, og godmorgen. Godmorgen. Før det tid, når vi altså rar, ja, vi har bygget lidt Hvad videre fuck sådan var shit faktisk. Hvad? jeg? Du sidder bare der med kaffe, så jeg kunne lige lægge. Det er tema, altså. Det er totalt tema. Jeg ved godt, der står bare, det er bare chokolade, står der på den, ikke? Men altså, det, jeg ved godt, det er blasfemi, der er te i, altså. Nå, vi har faktisk fået lavet en lille smule for meget sådan sidste episode der, fordi at, som I kan se, så har Birk fået fuldt palladiumgear. Fordi når man nakkede den der flesh wall der, så gik den over til hard mode, og så begyndte der at komme corruption, som bare spreder sig som pesten helt vildt over hele mappet. Der kommer Ja, nogle nye det er ikke helt biomes. rigtigt, men ja. Ja, men sådan nogenlunde, ikke? Og så Der er er der to kommet. forskellige Ja, nye whatever, biomes, ikke? ikke? Ja. Men så kommer der også nye biomes, ikke? Ja, det er det, jeg mener. To nye biomes, ikke? Ja. Plus at der kom de her ores, som man finder rundt omkring. Vi har lavet det her rum heroppe, som skal være vores død, der er tingene, og så det her, der bliver kisterummet, ikke? Så I kan se, der er kommet noget palladium bar, og der kom noget mithril, hvad hedder det? Ja, sådan noget. Ja, og hvad fanden var den sidste, der var? Adamantit. Hvor har vi jo mine den nu? Nej, det kan vi ikke. Det er Hvorfor kan fordi, vi vi? skal have det der mytheril, eller hvad, hvordan det man lige Okay, skal der har sige vi det allerede der. 14 bar, hvis det er det. Jamen, så skal vi lige lave sådan en pickaxe af det. Ja, og der kommer sådan en masse alt muligt mærkelige nye ting, ikke? Så det, jeg tror, det vi skal i gang med nu, det er, at jeg skal have et palladium sæt. Men du har Jo. fundet den her maskine her. Det er noget, man kan Ja. putte. Den har fundet her nu, ikke? Jamen ja, det er åbenbart sådan en rare drop i en kiste. Der er de der blocks, der minder om sand, der hedder silt. Så hvis du putter det ind i den der maskine der, så springer det ud med forskellige ting, hvor der er sådan en lille bitte chance for, at der er nogle gode ting, og så 60% chance for, at det bliver til kobber. Mønter. Og det er nice. Ja, så Der det er er sådan. faktisk, der viser man faktisk også en rigtig fed lille feature her, fordi at man ved godt, der kommer de her, som flytter ind. Man kan trykke på det der lige hus, der er lige her. Og så kan man faktisk se, hvor de forskellige bor, og så kan man flytte den og sådan noget der. For ham der questen-bøsen hernede, han boede faktisk i hele det rum her før, men nu er jeg så flyttet dem herop. Så man kan bare sådan klikke på dem, og så rykke dem hen, ikke? Der Altså, kan jeg man også synes se. faktisk, det kunne være meget fedt, hvis vi havde en, der boede hernede. Bare lige sådan, at vi havde. Altså, du ved. Når jeg kommer op nede fra helvede, ikke, så skal jeg bare sælge noget lige med det samme, ikke? Og han skal bare bo lige her. Du skal bare gå lige op her, så lige bup. Bum. Jeg gider ikke bare lige at gå lige derop, ikke? Altså, Klap nu af, man. Det er time bare is skide godt. money, ikke? Prøv Altså. at, vi skal lige ned, og hvad fanden er det, vi skulle i den episode? The Twins. Skal vi Hvis vi nakke kan den nå det. nu? Hvis vi kan nå det, jeg ved Okay, det jeg skal lige ikke. sige, at jeg fandt den her Mechanical Eye. Og der kom spawn sådan en, jeg ved ikke, kan man kun spawn om natten, tror du? Det kan godt være. Og jeg har også bare for clean så meget ud, det er fandme rart. Nå ja, apropos hvad vi har i vores inventory. Jeg købte sådan en Extendo Grip, sådan at jeg kan mine to tiles længere væk hele vejen rundt. Oh, nice. Skal jeg prøve at se, om jeg kan spawne den, eller hvad? I don't know. Har vi vist det der med, at man kan combine ting og sådan noget, der vi har combine en masse ting her? Det kan godt være, at vi ikke har gjort det. Men vi fandt sådan en goblin, der var Til i hvert fanget fald. nede under jorden. Ham der. Ja, så kan man Med få ting. brænderne Jeg på tror bare, vingerne. at vi har fortalt det. Jeg kan ikke Nå, huske det. okay. Whatever. Men der er sådan ting og ting, som man kan combine, du ved, accessories. Så den der combine med Cobalt Shield og sådan noget der. Og Rocket Boots Er skide med godt. lidt hurtige boots, ikke? Jeg tror faktisk ikke, vi filmede, at vi kom herop, og så kom der sådan en drage eller et Ja, eller vi kan godt andet. lige prøve at dø. Det er totalt fedt, mand. Ja, okay. Sådan, mand. Kommer der noget, Ja, lige om lidt. Der er sådan en rigtig smart feature heroppe. Der er sådan en, du ved. Okay, han kommer ikke en skid. Nå, ligesom de der orme, der sådan går igennem alting og sådan noget. Så er der sådan en drageagtig, der hedder Vyvern. Eller Vy. Der, jeg har aldrig kunne finde ud af, hvordan man skulle udtale det hvad? skide Jeg ved det engelsk sgu ord. ikke. Bjørn. Det er i hvert fald Det ved sådan jeg en da ikke. draglignende ting, der er Ja, du bare skulle da, mand. ekstrem OP, altså. Skal jeg prøve, om jeg kan spawne den? Jeg tror bare, det skal være om natten. Jamen, det Ja, kunne det skal godt jeg være. tage være om natten. Står der det, eller hvad? Nej, jeg kan bare jeg kan ikke. Sådan kommer ikke frem. Det Nå, må vi skulle tage i næste episode. Vi kan prøve at gå ned i Helvets. Ja, helvede. For der kommer alle, altså mobs, som bliver fucking hardcore nu, jo. Hvad er sådan en muskette her? Den er faktisk okay. Hurtful, fuck everything. Hey, du kan sgu da ikke bare stoppe lige pludselig, mand. Jamen, jeg skulle lige vise, ikke? Altså. Oh, no. Klap nu af, mand. Det er bare chokolade, ikke? Altså.
Nej, det er aldrig bare chokolade, mand. For lige pludselig så er der også sådan noget mokka og ej, der mokka, ting, der gemmer sig ind i, altså mandler og hudbæs. Ej, jeg kan faktisk virkelig godt drikke en kaffe lart lige nu, altså. Der var kommet, der var et eller andet mob i, når vi kommer længere ned. Jeg ved ikke, om den stadig er der. Okay. Og til der er det corruption der. Ja, det er noget. Men man kan bare købe det der purification powder, så hernede, der var sådan en eller anden psykopat mob hernede før. Sådan det er jo mere om de der klofokker eller eller andet. Nå, det var ikke den der hammer, der går igennem alting. Nej, det var ikke den. Men den er der også. Ja, yeah, whatever, man. Whatever. What ifs. Hvad er det, der har vi vist for jer? I got that gold money. Gold. No, okay. Jeg ved faktisk, at henne, hvis vi går langt nok henad. Hey, der er palladium lige der. Hvad? Der er palladium lige der. Lige der, man. Ja. Fuck yeah. I'm going to mine that shit. Vi kan også bare se, hvor hurtigt jeg miner. Det er virkelig rart. Chok. Ja, lige præcis. Kan du ikke bare komme? Nå, det er fordi, jeg miner den her. Nice. Fuck, man. Soul of night, da. Soul of... Nu kommer der, der er så fucking mange boss, vi skal nakke dig. Jeg ved faktisk ikke, om folk er klar over det, men de her episoder, den filmer vi jo i forvejen. Pænt meget i forvejen, men jeg kan bare se, det er jo, det er jo snart jul, jo, ikke? Yeah. Altså, hvad kan man sige, ikke for at afsløre præcis, hvad for en dag det er i dag, altså at vi sidder... Det skal vi ikke, må vi ikke, det er altså, forbindende. Det er også start jul. Altså. Ja. Men altså, der er 4 dage til jul, ikke? Jamen altså, når I sidder og ser den her, så er det endnu mere jul, altså. Men det bare... Så når det er jul, ikke, så er det bare altså, endnu mere jul, end det er nu, altså. Kan du ikke bare dø, altså? Oh, bare fucking get flægt, altså. Ja, tak. Men jo, den der muske, den er rimelig hardback, når jeg har ikke snakket det på. Altså. Jamen, den bruger et skud, hver gang den skyder sådan de der tre afsted. Ja, jeg vidste det faktisk ikke, men prøv at se, det her, det får man også skade af, når man bare står på det. What? Ja, de her blocks her. Det gør jeg sgu da ikke. Nej, det er nok, fordi du har de der boots på, sådan du... Nej, jeg har den der obsidian skull der. Ja, præcis, men den ja. Der, jeg sgu da ikke have på. Men. Jeg har blandet op med den der cobalt shield der, sådan, så jeg også immun til knockback. Så jeg kan ikke skubbe tilbage. Nu kigger jeg lige på mappet her, ikke? Jeg kan faktisk se, at hvis vi går meget, meget, meget længere hen, så kommer vi faktisk derhen, du ved. Jeg kan huske starten, der var sådan spawnet hen et sted. Der var der sådan en kiste der, jo. Det var lige her, hvor vi nakkede... Det var lige her, du. Vi har faktisk ikke engang udforske hele helvede her nu. The Underworld. Nej. Hey, der skulle jeg lige der, måske lige der. Der er noget... I'm going to mind that shit. Vi er frille. Nå, det var det der. Okay, jeg fik faktisk noget af det. Nå, det er okay. Du må også gerne få noget af det, så det er helt okay. Jeg har det største svære. Fuck dig, jeg har det største flæk. Nå. Okay. Nå, du har faktisk snydt lidt, fordi at... Ja, jeg kom til at... Spille med... Du spillede mig, altså. Ja, du kom til at filme lidt, simpelthen. Jeg kom til at spille lidt uden dig, ja. Der er noget mere med fri her, skal vi lige... Det er jo totalt nice, altså. Ja, men det er det næste, vi skal lave. Ja, det er det næste. Det er også nogle krystaller deroppe. Ej, dem kan jeg bare ikke nå. Jeg kan ikke nå det. Der er sådan krystaller, vi skal bruge. Dem kan jeg da bare lige nå for dig, mand. De skal, de er på den anden side, agtig. De er sådan herovre. Det er lige meget. Hvor er fucking orden. Der er også tungsten, altså, mand. Det er jo hvor fuldstændig epic hardcore jeg miner, altså. Jeg tager dem nu for dig, altså. Ja, er du givet til, altså. Nej. Det er jo sgu sikkert. Du ved ikke engang, hvor de er henne, altså. Jo. Nu tog jeg den ene. Hup, mand. Ej, nu kommer Flaker Master der. Nå, mand. Og hvis du var i tvivl, ikke? Ja. Du kan faktisk de der skud, den der kanin, den skyder afsted, den kan du faktisk sådan smadre. Det er mig, hvis du sådan skyder den. Hvad er det? Jeg lagde også mærke til, at du kan også bare flægten med sværet, egentlig. Ja, men hvis de står sådan, du ved, i et andet rum, ikke? Fuck, hvor mange de der hellbats der er nu, mand. De er godt nok irriterende. Jeg dør nu. Åh, jeg døde. Næsten.
5 liv tilbage, bare sådan... Nice. Nå, vi skal faktisk til at stoppe her. Jeg håber, at nåede den episode, hvis I gjorde, så husk at like. Og næste episode... Ellers kommer bare med i morgen. Det er nat, så vi skal faktisk se næste episode, vi skal nakke The Twins. Hej, hej, ikke. Sammen med Douche.